Filmer. Ja. Hej, Simsen. Se hunden. Siv forstår bestemt godt, at der er forskel på hunde og mennesker. Tag lige den der, skat. Sit. Er det hunden? Se hunden, skat. Sivsen. Det er en fest. Ja, det er lidt vildt. Det er lidt vildt. Ja, den stjæler, den hund. Stjæler sutter. Sådan. Fanget. Altså den sut der, den må jo bare blive vasket. Ja, ja. Ikke hoppe op, du. Så fik du lige tørt næsen, skat. Jeg skulle lige sige, at hun fjerner bare snot. Det er jo det. Det er det. Ja. Det er lidt irriterende med den der tunge der kører. Det er lidt irriterende. Fik du hundetung lige? Nå, vildt med. Ej, hvor er det sjovt. De kan godt gå hen og blive gode legekammerater. Lidt svært at lade være. Vilma. Slap af. Er det ikke dig, jeg siger noget til, Siv? Bare rolig. Ej, hold ham ned, skat, ikke også? Ja. Vilma. Du snakker rigtigt til den. Det er også svært for hende, fordi hun hele tiden får at vide. Ja. At det, hun skal lære, det er, at hun godt må noget, men ikke må noget andet, ikke? Ja.
Ej, hvor er det sjovt at se.